der arbejdes konstant på at forbedre din og min offentlige transport. Lige om hjørnet venter åbningen af den nye Cityring og et sammenhængende nyt bynet. I flere kommuner kan du allerede nu blive hentet ved din dør og køre til bussen eller toget med en plustur. S-togene kører altid. Også om aftenen. Og om natten i weekenderne. Den nye letbane er også på vej. Den bliver både støjsvag og miljøvenlig. Stadig flere togene, ligesom det her, kører på strøm. Og i år kører der 76 nye elbusser ud på Sjælland. DOT hjælper dig med at følge med i, hvad der sker i din offentlige transport. Følg med på dinoffentligetransport.dk.